Ikke så meget indtil videre. Der er vand i tanken, og så spændende. Ja. Mangler stadig. Og så laver vi alle energiformer. Ja, prøv lige, mens du står der. Hey. Kan der se, den ryger op? Ej, ja, ikke? Så det. Ej, den flyttede sig helt klart. Ja. Og den flyttede sig op i luften, så Det var beliggenhedsenergi. Ja. Hvad skal den der pind der? Det er beliggenhedsenergi. Den er nødt til at starte helt forfra. Hvad er det for nogle energityper, I omsætter til hvad? Vi starter med noget kemisk energi, der bliver omsat til noget termisk energi, som bliver omsat til noget bevægelsesenergi, som bliver omsat til beliggenhedsenergi. I den her, yes. Ja, plus den elektriske energi, som igen bliver omsat til strålende energi og termisk energi. Jeg tror, der er tryk, men det kan være, at vi skal brække den her af. Der er ikke et øje tørt, hva'? Den der. Vi skal lige have plads til det. Har den viklet ind i lejet? Sådan der. Men I kan også sætte elmål til det her. Jo. Hvorfor virkede den ikke før? Det er jo fordi, tråden kommer op og standser. Det er fordi, jeg har fingre. Nej, men altså før det prøvede med alle de der... Det var bare lidt forbindelse derovre. Ja, den det var pæren. Prøv at høre massen. Kan I høre det, hvordan den skifter? Alt efter, når den er belastet lejen. Ja. Det er arbejde. Arbejde. Ja. Så var der en lille dækstok med også der, hva'? Nej, det ryger. Noget skorsten. Det er meget fedt sådan noget der. Men, Ja, det var en lille. Jeg har sådan lidt sjovt, hvis jeg overvejer